Altså, når jeg nu er færdig med at bruge den i dag, kan I så ikke lade det køre rundt herinde i morgen, når der er åbent? Ja, vi vil have en, man kan kalde på. Prøv lige at så hoppe ned og se. Har du en gratis med? Som også finde noget. Jeg føler mig helt tom. Jeg var helt fuld i går. Ja. Jo. Det er lidt svært. Jeg har håbet den på Martin. Han går der, han går der. Så sidder man langt væk. Så siger man, giv mig noget skrald, eller... Er noget, du ramte, ikke? Ja, sammen så! Ja. Det forstod jeg godt. Hallo! Jeg er billig. Nå, det er Lars, der snakker. Nej, det er skraldespand. Det er skraldespand. Jeg siger ikke noget. Vi kender godt hans stemme for godt. Man kan sagtens høre den gennem det skraldespand. Kan I lige overraske ham der derinde? Hvad er der? Torben. Hallo, hvad laver du derinde? Kan jeg snakke så højt? Hvad kan du så se, at vi er færdige? Ja, fanden er jo det. Ja, fanden er det. Jeg er en skraldespand. Jeg kan noget skrald. Ja, kom her. Tak. Jeg kan ikke komme ned i. Jo, er der en, der vil åbne døren for mig? Jeg har ikke ned i nogle arme. Ej, den er sød. Den er god. Hvor er det rigtig fra? sød.